Robin, jeg tror, at det her lys bliver grøn. Grøn lys? Ja, den var rød i en halv time nu. Ødelagt knap. Robin, ikke tryk på den knap. Okay. Vent lidt. Robin, hvor er du? Er du usynlig, eller hvad? Nå ja, jeg glemte du drev en usynlig pose i går. Lige meget. Det smagte ikke kaffe. Det smagte cheese. Kitty, who has cheeseburgers? Menneske. Politi. Yeah. Hey Robin, kan du ikke rigtig kigge, hvis alting er okay med passagervognen? Jeg åbner lige døren for dig. Passagervogn. Robin, du skal ikke spise passagererne. Du må tage deres penge, hvis du har lyst til. Okay. Pengene smager godt. Slår! Nej, Robin. Robin, lad være med at være alkoholfri. Lad være med at drikke alkohol igen. Okay? En dør. Hvad skal vi så gå herinde? Fire button. I got to be kidding me. I cannot go in here. Hvor er bobben? Det er mærkeligt. Bobben er ikke. Nå. Jamen Robin, jeg sidder bare her og venter på at lyset bliver grønt. Okay. Jeg håber ikke, der går en halv time. Og vi vil ud af at trykke på den der store knap, der siger Explode Train.